Yes, goddag til Papergot. Skal I finde ud af, hvordan man bruger det? Yes, I går ind på selve Skivehandelsskolens hjemmeside portal.skive.hs.dk. Og så herovre, så mit arbejde, så går I bare ind på Papergot. Og så skal I bruge jeres Uni-login til at logge ind på det. Yes. Og så er jeg kommet så ind på forsiden, hvor I kan se, hvor mange penge I har tilbage herinde. Vi starter så med 100 kroner, når I logger ind. Når I er nogle nye HG'er. Og herinde kan I så, hvis I gerne har flere penge på, så skal I så købe op på skolens kontor, og så får I et card-number, og så får I penge ind på det. Yes, hvordan ind printer ud, det er så ind på webprint, og så starte submit et job. Starte et job, og så vælger I så en printer. Vi tager så IT-afdelingen, den er meget fin nu. Den ser rigtig fin ud. Og så videre. Så vi skal have en kopi, og så gå ind under vælg fil. Ja, vi tager sgu lige en kinesisk morhånd, som er fin ud. Yes, og så uploader complete. Det gør vi så ikke, fordi jeg har givet på penge på det ord. Yes, det er sådan, I gør. Og Mathias vil gerne sige noget. Husk Facebook. Ja, husk Facebook. Det er altid godt. Det er altid. Nu så er mit navn. Ses.